Yes. Det er sgu da blevet lidt småkølig, er det ikke det? Jo, det er halvkølig, selvom det er sommer. Fedt, mand. Nå. Episode nummer 5. 5? Ja. Interiør. Hvad skal man tænke på, når det er sådan en ny bil som den her? Jamen altså, det er jo igen også det der med ny bil. Vi har jo alle chancerne til at lave lidt præventivt. Ja. Altså at lave noget beskyttelse af de forskellige overflader. Jeg har faktisk ikke engang set, hvad der er inde i bilen. Det får vi jo se lige om lidt. Men der er jo gerne noget stof. Yes. Det kan vi jo imprænere. Ja. Vi har noget, måske noget læder. Ja. Det kan vi forsegle og beskytte. Og vi har noget plast, som vi kan putte noget produkt på også, for ligesom at sørge for, at det også er nemt at rengøre og ikke tiltrække og støv og sådan nogle ting. Der. Ja. Og imprægneringen af stoffet, det er for, at når man spilder, at det ikke løber ned i sædet. Ja, det er. Og hvad så med læder? Hvad er formålet der? Ja, det er egentlig for at holde det pænt og rent. Okay. Gør det nemt at rengøre. Holde dets fleksibilitet, smidighed. Og hvad med afsmitning og sådan noget? Er der også noget med det? Det vil der også være noget med. Ja. Lidt farvetransfer. Yes. Ser man måske ikke, så nu kan jeg jo sådan lige godt skimte, det er en mørk. Den er mørk, ikke hvid i hvert fald. Det er en mørk kabine, ja. Det er ikke ligesom i min bil, hvor man ser det lige med det samme. Så, men der har G-Technik, de har også en håndfuld, vil jeg sige, en god håndfuld af produkter, som man kan bruge, som vi skal prøve at kigge lidt ind i den her video og vise jer, hvordan I får vist ud af dem. Yes. Skal vi kigge på det? Lad os gøre det. Mens Anders han sådan lige finder lidt kabinelys, når vi skal ordne bil, så kan jeg jo lige gennemgå nogle af de produkter, som vi skal kigge på i dag. Først og fremmest så er det den her, der hedder Tritlin, som vi kan bruge til at rengøre alle overfladerne inde i bilen med. Jeg skal nok komme lidt nærmere ind på, hvad det er. Så har vi den her, der hedder Matte Dash, som vi bruger til at forsegle alt plastik. Hårde overflader minus læder, fordi til læder, der bruger vi den her, som der hedder Leather Guard AB. Til stof, der har vi den her, som hedder Smart Fabric, som i hvert fald i nogle af de tests, som jeg har set, G-Technik har lavet, er en af de best performende stofimprægneringsprodukter, som der findes på markedet. Så ret spændende produkt. Og så til sidst, så jeg synes, at vi rode med bilen. Jeg synes, at ruderne, de var meget fedtet. Kan det ikke passe, Oliver? Ja. Så vi skal lige have pudset dem med den her smart glas her. Nå. Hej, Mathias, du får lige den. Ja. Nå, ej, den her ser jo helt nydelig ud inde i sådan en kabine her. Sådan en helt ny bil. Jeg kan godt lige se, at du har brugt den lidt. Der er ikke nogen gummimotter i, Oliver. Nej, der er motter i. Nej. Nå, hvad har vi så overfladet her? Jeg kan godt lige tænde lidt lys her. Så vi har jo noget stof, så har vi noget vegansk læder, så har vi noget plast, så har vi noget plastgummi, så har vi lidt sådan et hårdt plast, ikke? Så har vi noget, som der gerne vil være læder, men nok også er vinyl, og så har vi igen noget plast hernede, men ellers sådan nogle ja, der er egentlig både hårdt plast, der er blødt plast, og så er der noget lidt der midt imellem, og så noget der tror det er læder. Der er ikke så meget pianolagt, der er lidt her på centerkonsollen. Ja, og så er der selvfølgelig selve touchscreenen også med noget glas. Så når pianolagt, det er noget rigtig hø. Ah, der er lige dernede ved, når man skal sætte den i parkering. Ja, ej, det kunne de sgu da godt have sparet sig. Ja. Er det ikke et facelift, det her? Ja, det er den gamle model. Ja, det er den gamle. Ah, det kan være, de gør det i faceliftet. Så, så det, som jeg tænker, vi lige starter med, det er, at vi skal have den støvsuget, Oliver. Jeg kan se, at der er kommet lidt herind, og det skal vi lige have væk, og vi skal lige have støvsuget ud hernede imellem, inden vi begynder at imprægnere det. Fordi man kan jo sige, når vi sådan kigger på sådan kabineoverfladerne generelt, så er der jo ikke nogen steder, hvor den er sådan beskidt. Jo, lige herinde. Indstillingslisten. Du skal altså lige sørge for, at når du skal ud af kassen her, at du så lige måske, hvis det er dine lemmer, de er så lange, så du ikke kan få dem ud af her, så må du lige trække sædet tilbage. Hvad er det her? Hvad er det der, Oliver? Det er dårligt. Du er da ikke en gammel mand. Og prøv, hvad med herovre? Har den også fået spark der? Skomærker på dørsiden? Altså, bruger du fødderne til at åbne døren? Eller hvad foregår der, Oliver?
Det hedder sgu heller ikke. Der skal ikke grines her. Det er dybt seriøst og alvorligt. Leasingselskabet, ikke også ikke? De flotter simpelthen fra hinanden. Det gør de. Så ikke nogen fødder til at åbne dørene med, og det lader I også være med derude. Og hvis der er koner og børn, I oplever, der gør det der samme, jamen så kan I jo godt lige fortælle dem, hvor deres gravsted det er. Det mener jeg. Jeg forstår simpelthen ikke, hvorfor det altid er mig, der skal lave de hårde opgaver. Alle de sjove opgaver, det er Mathias, der får det. Anders, vi er ikke her for at snakke. Vi er her, jeg skal nok. Okay, jeg kommer ud af omdrejningen. Løber ud og finder noget, vi lige mangler til at gå i krig med kabinen. Så har vi jo fået modderne ud og lige støvsuget slash blæst dem af. Og nu er de lige så fine, som de nogle gange skal være. Jeg vil sige, hvis der er nogle steder i bilen, hvor du nok får mest værdi ud at imprænere, så er det nok din stofmodder. Fordi det er jo der, hvor du trækker våde sko og sådan noget ind hos. Så stofmodder, en rigtig god idé at imprænere. Har du sæder, må du selvfølgelig også godt imprænere dem. Og jeg vil sige, Smart Fabric her fra G-Teknik er et produkt, som der er udviklet til selvfølgelig at give den her smudsafvisende effekt til stofoverfladen. Det vil sige, at hvis vi spilder et eller andet, så i stedet for at det trækker ned i stoffet, så bliver det på overfladen. Spilder vi noget, og det kommer til at sidde der. Lad os sige, at du har nogle unger i bilen, spiser noget is. Chokolade. Et eller andet, som der kan danne nogle svampe, mælkesyrebakterier eller sådan noget, så er der i produktet her indbygget sådan, så den imprænering, som du laver, den laver en barriere, som der dræber 99,9% af alle bakterier også. Så man kan sige, et, det er, at vi imprænerer for at beskytte overfladen, men vi imprænerer faktisk egentlig også for at undgå, at vi får dårlige lugte og sådan noget fra spild, som vi måske laver fra overfladen. Hørte du det, Anders? Det var smart, hva'? Så vi lige. Er han med igen? Ja, hørte du det, Anders? Ja, jeg hørte det godt. Ja, det hedder med smart. Jamen, det er smart. Ja. God idé. Ikke nok med, at vi imprænerer. Vi forsegler også lige overfladen og sikrer, at hvis der kommer et eller andet ned på, at det ikke danner nogen klamme bakterier. Yes. Smart Fabric her, egentlig super simpelt at imprænere. Omryst flasken, og så egentlig sørg for at spraye sådan et godt lag her. Ja, det skal være vådt. Og jeg vil sige, det man kan gøre også, det er, nu har vi lige taget handsker på, det er, at man kan også godt lige tage... Så kommer det lidt dybere ned i på en eller anden måde. Ja, lige præcis. Ja. Så vi lige laver den der. Jeg tror det var derfor, du ville have, at jeg skulle have den her scrubpad. Det er først senere, vi skal bruge den. Til noget andet. Yes. Det var den der liste der, ja. Hvor at Oliver han åbenbart tænkte sig, at når han skænder ud af bilen der, så kan han jo ikke... Altså skal han jo træde på indstigningen det er klart. For at komme ind og ud, ikke også? Ikke? Yes. Af en eller anden årsag. Er det bare det? Så er det, og så skal man simpelthen bare lade den tørre. Ja. Og igen det samme med den anden herovre. Sørg for at få med overfladen grønt her. Ja, alligevel en ret stor flaske, man får med. Der er jo, kan man sige, til ret meget interiør. Altså. En halv liter, der er, altså, ja. Der er til noget her, ja. Er det kun indvendig brug, eller kan man også bruge det... Jamen, altså, det her er også lavet til, for eksempel, hvis du har en Kinesio på bilen. Jamen, det var det, jeg tænkte. Samt brug til det. Yes, okay. Hvad med, Mathias? Jeg får altid tilbudt de der tøjforretninger, når man køber et par sko. Så skal man købe sådan en imprænering med. Kan man bruge den der? Ja. Ja. Sådan der. Brug dig der. Og igen, det eneste, man lige skal være opmærksom på, når man bruger den her, det er at sørge for ikke at spraye på så meget andet end det, som det skal på. Ja. Og det kan jo selvfølgelig godt være en lille bitte smule svært, når det er det her kabineoverflade. Men der har jeg et lille trick til, som vi kan bruge scrubpadden til, men det skal jeg nok lige vise om et øjeblik. Yes.
Hvad så? Dufter det dejligt? Det gør jeg lidt i næsen, det her. Så. Og så skal I bare lige se her. Nu lader vi det lige sidde i 24 timer. Og så skal I altså bare se noget supersmart. Nå, du ikke skal grave efter det. Du, nu er du efter mig. Ja, men Mathias, det er fordi, du springer for meget i det, ikke? Nu skal vi lige imprægneringen færdig. Det var fordi, nu havde jeg lige modderne, så tænkte jeg, nu skal vi lige imprægnere dem. Så ja. Men altså, igen, hvad for en rækkefølge skal man gøre det i? Altså, jeg kan godt lide at støvsuge først. Det er klart, det skal være rent, før man kan komme imprægneringen på. Ja, yes. Men også bare helt generelt, fordi det, der er i det, det er, Anders, hvis jeg går ind og imprægnerer nu sædet, så kan jeg jo ikke rigtig sætte mig i det bagefter, for at så skulle tørre over overflader. Jamen, det er rigtigt. Så det var bare lige med den på. Men yes. Så kan vi jo i stedet for hernede i bunden, så kan vi jo imprægnere alt det hernede. Så alt det, der ryger, kan man sige, ved siden af modden. Yes. Ja. Så hvis Oliver for en eller anden årsag, så sige, nu smider jeg lige colaen. Yes. Og nu gør jeg det lige på den rigtige måde. Ja. Så har vi også imprægneret der. Yes. Og igen det der med, når I gør det her på de her kabineflader her. Så er lige for, at der er lidt god ventilation omkring, og sørge for at have alle døre åbne, og sørge for, at der lige kan være lidt gennemstrøm efterfølgende. Mathias, når den er så ny, som den er, vil du så gå og lave noget sæderengøring inden? Nej, det vil jeg ikke gøre. Nej. Det er der ingen grund til. Nej. Det spilder tid, synes jeg. Men nu har vi imprægneret bunden der igen. Rækkefølge. Yes. Vi springer lidt i det. Yes. Så vil jeg tage tritlin her, og så vil jeg tørre alle de hårde overflader af. Det vil sige instrumentbord, dørbeklædning, alle de her læder eller imiterede læder, lige tørre det af. Og simpelthen bare spraye det på en klud, og så tørre overfladen over. Er der nogen overflader, det ikke må bruges på det her? Nej, det må bruges på det over det hele. Okay, og så skærmen derinde. Også skærm? Ja. Okay, fedt. Så det er sådan et super alsidigt produkt til det hele. Og der hvor jeg synes, at scrubpadden måske sådan særligt kommer til sin ret, det er det hernede. Hernede i bunden hernede. På Olivers... Ja, så det er indstigningstrinet. Ja, lige præcis. Ikke? Ja. Spray lidt på scrubpad her. Ja. Og så ser man her. Derudaf. Og det er ikke fordi, lidt. Man kommer til at rise af, når man kører med den her. Nej, så det er klart nok, er der noget blankt. Det er ikke, ikke på pianolakken, du kører med den der? Overhovedet ikke, nej. Men så hvis vi gerne vil have en lille smule skrubbekraft på pianolak, yes. Af en eller anden mærkelig årsag, så kan man jo vende den om, og så har vi en blødere side. Yes. Her, ikke? Kunne du ikke lige tage en mikrofiberblød, siger man? Jo. God skrubber her med skridtlinje. Og så skal du bare se her, Oliver. Så har jeg sparet dig for... Hvor blev den klud? Ja, den kommer nu, den kommer nu, den kommer nu. Jeg skal have den klud. Det var der. Tak. Tør vi af her. Kan I dufte? Det er, det er sådan lidt eukalyptus, ikke? Og sådan der. Så er der ikke mere ballade der. Nej. Så skal vi bare have forseglet det. Og igen også, jamen hernede er der også noget. Det kan nok være bedre, nemmere at se det her, hvor jeg står. Men jeg ved ikke, altså hvordan fanden kan du få dine fødder helt deroppe, Oliver? Det er fandme et godt spørgsmål. Er det hælen, eller hvad laver du der? Ja, det må det være. Men Mathias, altså det samme med de her G-teknik-produkter til indvendig brug, er det også, at man typisk sprøjter det på applikatoren eller kluden eller noget andet, og ikke på den overflade, hvor man gerne vil have det? Jeg vil sige, særligt til interiør er det måske bedst at bruge sin kemi på klud, fordi så kommer det kun der, hvor man gerne vil påføre det. Og jeg vil sige lige om lidt til, når vi skal imprægnere sædet, så vil jeg også lige vise et trick til, hvordan I gør det. Ja, bortset for det imprægneringsspray, den tror jeg, det jo bare ud. Det var ikke på en applikator. Nej, okay. Præcis. Men det vil jeg gøre her lige om et øjeblik. Yes. Så men, lad os lige få tørt alle hårde overflader af. Ja. Hvad har du tænkt dig? Jeg har tænkt mig at kigge på, Mathias, og se, hvordan du udfører et godt stykke arbejde, om det er korrekt. Om du kun rammer kluden. Ja, det gør jeg. Ja. Det gør jeg. Og igen også det der med, specielt når vi er heroppe, ikke? Står og sprøjt kemi her, ikke? Hvor lander det henne? Ja. Så alle mulige andre steder, hvor jeg gerne vil have det, ikke? Yes. Spray på den ene side. Brug den side til at
rense med, og så vend kluden om til en tør side til at tørre efter med. Mathias, nu sagde du, at det kunne bruges på alle overflader. Jeg vil sige, det eneste sted, hvor det ikke er optimalt, det er vel glas, som glasrens, ikke? Er det, eller hvad? Ja, altså der vil jeg sige, der har de jo en bedre glasrens, ikke? Jo. Prøv bare at tjekke Oliver. Hvad sker der for den skærm der? Den bliver godt brugt, eller? Er du sindssyg, mand? Hvad spiser du på vej hjem eller på vej på arbejde? Kører du lige McDrive, eller hvad? Ja. Og så lige sidder og fedter med en stor burger? Ej. En lille bitte smule her. Tritlin på her. Og så simpelthen lige forsigtigt tage overfladen over her. Tænder den sgu også. Der kom liv i den. Den tænkte, ej, jeg bliver rengjort. Nu bliver jeg bare så glad. Mathias, nu er der jo nogle gange nogen, der giver os huk for, at man ikke må bruge kemi på sådan nogle skærme. Ej, nu er P4. Ja, der er også... Hvor skruer vi ned? Slut! Ej, Oliver! Hvordan slår man den her tingest ihjel? Nu starter den! Nej! Nu starter den! Der er den der. Og den skal da lige have en tur mere, fordi der er jo godt med sovs på. Ja, men der er det rent nok, der er nogen, der er efter vores en gang imellem på, i forhold til de her skærme her. Og det er også fair nok. Simpelthen, de her produkter her, de er lavet til, at man kan bruge dem på de her type overflader her. Ja. Så, altså. Ja, så man kan sige, at Bipi-producenten har udviklet den til brug på blandt andet den her overflade. Præcis. Ja. Ja. Præcis. Det kan sgu godt være, at kunne du ikke lige tage en korthåret glasklud? Jeg tror også, at den her ja. Den er lidt gammel. Det fætter en lille bit smule. Mathias, hvad hvis man har deres glasrens? Ja. Vil man kunne bruge den også? Ja, den vil jeg ikke bruge på her. Den vil du ikke bruge på? Nej. Okay. Og se, du har da rigtig fået fedt, det var, Oliver. Det er meget godt gået, ikke? Jo. Og se, hvor fedt den er. Men sådan er det, når man sidder og spiser burger og alle sådan nogle ting herinde i bilen. Sådan er. Så hjælp det på det. Yes. Lad os lige se en gang her. Så er det, mens jeg var her, så har vi jo rettet. Og igen. Lige tage rettet her. Og give det en god aftøring her. Sådan helt vejen rundt her. Der synes jeg, det er lidt interessant, hvordan rettet ser ud som ny. Der ser det jo det her lidt mat ud. Ja, og det er jo det, som vi egentlig gerne skal bibeholde. Det er det, vi skal bibeholde. Ja. Men typisk så er der jo mange ejere, der egentlig bliver glade for det der lidt... Ja, nu siger jeg fedtet look, som rettet kan få. Ja. Og så bliver det kedet af det, når det bliver tilbage. At rettet er fyldt med burger. Ja, så bliver det kedet af det, når det kommer tilbage til at se sådan her ud. Det er fandme ulækkert. Ja, det er det. Ja. Det er bare bakterier, der er inde i rettet. Ja, men, så det, ja. Det er altså, hvis du synes, det er lækkert, så... Men det er meget rart at kunne se, hvordan det, kan man sige, er oprindeligt. Ja, men yes. det er altså lidt ulækkert. Ja. Det må jeg sige. Hvad så? Er det så alle overfladerne, vi skal hvad det hedder, behandle med noget? Altså, ja. Det vil jeg ikke umiddelbart sige, det nødvendigvis er. Altså sådan noget som rettet her, vil jeg nok ikke putte noget på. Nej. Det vil jeg sørge for at rengøre. Yes. Og det er også lige så meget for, at hvis man kan putte noget på, så kan man risikere, at overfladen bliver glat. Ja. Og det vil sige, at ret og pedaler og sådan noget der, det vil vi helst ikke have. De skal være glat. Så de skal helst bare gerne være... være rene. Der er også nogle overflader, man skal være mere opmærksom på end andre, tænker jeg ikke? Sådan noget, altså... Den her flade herinde, skærmen herinde bagved, der skal man passe på, at man ikke kommer til at riske glasset, man må ikke knuppe for meget på det. Specielt hvis der sidder støv på overfladen, og ja. Så er det første, man gør, det er bare at tage sådan en tør klud her, yes. Og så bare begynde at nusse i det. Ja. Det er fejl 40 af de helt store. Yes. Og igen også noget pianosort her. Lad være med at røre ved det, medmindre I har noget produkt på jeres klud. For lige snart der er noget produkt, så er friktionen nedsat. Yes. Så er det simpelthen mere sikkert at rengøre de her overflader her. Ikke? Så, mens Anders han lige er på bagdøren, så kan vi jo lige tage lidt på sæderne. Vi har vi jo støvsuget. Så det vil jo nok ved at være, hvis jeg går over den anden side her, Oliver. Så vil det jo være de her sidehynderne her, ikke? Vi ser, der kan man allerede se, at der er lidt snask på her, ikke? Så vil det være det, som vi går efter ligesom at få
væk. Får anset for det. Og det er jo lige så meget for, når det er, at vi om lidt skal forsegle læderet, at så har vi rengjort det. Skal vi forsegle noget plast? Ja, lad os prøve det. Yep. Og med den, der bruger vi den her. Matte dash. Man kan påføre det på en applikator, skum, mikrofiber. Man kan også godt gøre, som jeg gør her. Spray den på en klud. Og så simpelthen tage hele overfladen her, ikke? Og så tør den af. Man kan så sige, jamen skal vi putte det her veganske vinyllæder her? Nu har vi jo læderplejeproduktet, men ellers så kunne man også godt gøre det. Okay. Det ødelægger ikke noget. Nej, så som sådan er det ikke nødvendigt at lave en hård afdækning på, nej, hvor det skal være henne? Nej, det er det ikke. Man kan sige, jamen mat dash. Nu gør jeg det altså lige her på læder, bare lige sådan, så kan I lige se det. Eller vinylen her, ikke? Og det er jo hvad det hedder. Så man kan sige, vi får ikke tilført noget, der ser unaturligt ud. Altså, mange vil jo nok sige, jamen det kan man overhovedet ikke se. Nej, og det er også det, der egentlig lidt er meningen med det. At det skal ikke kunne ses, men det kan mærkes. Så når du først har tørret overfladen af her, kan du lige prøve at komme herover og give mig ret, Anders. Så når man så rører her, ikke? Så kan du se, at den lige er blevet en lille tand glatter, ikke? Jo. Og herved har vi også, hvad skal man sige, en overflade, som der er nem for os at rengøre. Netop det der med, når du laver det, der du ikke skal. Når du det der skospark der, ikke? Så de der skomærker der næste gang, ja. I stedet for, at vi måske skal bruge kemi, så skal vi måske bare bruge sådan en hårdt vredet, fugtig klud til at få det af med. Og det er jo særlig relevant, at den er mat op ved instrumentpanelet, når man får solen ned igennem forruden. Altså, at man så ikke får det her genskær, kan man sige, ikke? Som man kan få, hvis man bruger noget, der gør det for blankt. Man kan jo sige sådan, hvordan ser bilen ud for ny? Ja. Overfladerne, de er hvad? De er matte. De er matte, ja. Hvorfor så putte noget på, der giver det et glans? Ja. Jo, bevares. Hvis man godt kan lide det look, yes, så gør man jo selvfølgelig bare det. Ja. Men ellers, så er der så også noget for at bibeholde det look, ikke? Er der noget UV-beskyttelse i sådan en produkt her? Ja, det er der, ja. Så man mindsker risikoen for, at det falmer. Ja. Ja. Og det skal så ikke på skærmen? Nej. Og det er samme proces med, kan man sige, at den ene side applikerer du, ja, så den anden side vender du lige kluden om til en tør side og tager efter. Ja, jeg synes, det er lidt hurtigt nu, når vi skal over så meget flade her og bruge én klud til. Ja. Men man kan også godt køre med to klude. To klude, eller applikator, eller ja, hvad man nogle gange har yes, lyst til. Ikke? Det gør man bare, som man ja, har lyst til. Og igen også det der med, hvis du sådan kan nivellere det sådan godt, når du påfører det, ikke? Også, ikke? Jamen så er det jo... Men Mathias, er der ikke en eller anden grundbeskyttelse på for drikkens side eller noget? Godt spørgsmål. Det er måske vi ved det ikke. Nej, okay. Så kan man sige, så i stedet for, at vi er i tvivl om, hvad der er på, så gør vi noget selv. Ja. For ligesom at sikre, at... Så er der noget, yes, kan man sige. Der er jo nogle af de her, sådan noget som et læderret, ja, og eller et vinylret, og de der læder-vinyl-ting. Der plejer vi jo at sige, jamen, at de har jo en fugtbalance, som der er ok, ja, de første 2-3 år af deres levetid. Så der yes, skal vi reelt set mere eller mindre bare sørge for at rengøre det. Ja. Men, når vi så kommer over den tid der, så kan det jo være en god idé lige at begynde at konditionere det, ikke? Ja. Mathias, nu er det jo lidt mindre flaske. Er der nok til hele bilen? Der er mega meget sådan en lille flaske. Ja, okay. Så jeg tror, lige da vi fik det her er sådan den oprindelige flaske, vi fik. Ja. Og jeg har da lavet hele min bil med ja, den også. Jeg kan nærmest dårligt høre, at der er taget af den. Ja, okay. Så, yes, så det er egentlig meget lidt produkt. Det rækker langt. Det gør det, ja. Yes. Nu må vi se her, Oliver. Skomærker væk, og det ser helt pænt og originalt ud, ikke? Pænt og flot. Yep. Vi har noget læder. Til den, der bruger vi den her. Leather Guard. Igen. En eller anden applikator. Klud.
hvad vi nogle gange har lyst til, Anders. Yes. Nu prøver jeg lige ind i noget skum her. Sprayer den på her. Nu er det her, hvor jeg oprindeligt er bekendt til at påføre voks med. Men jeg kan godt lide det til sådan noget her. Og så går man ind. Og så påfører man den sådan her i sådan cirkulære bevægelser. Og lige får den sådan masseret ned i overfladen her. Jeg kunne ikke se her, at jeg går strækt det sådan rimelig langt her, ikke? Og jeg vil sige, der er til hele tiden der i hvert fald. Den er sådan lidt våd. Men man skal bare blive ved med at tørre det ind, kan man sige, indtil man ligesom har sådan en ensartet våd overflade. Ja, jeg synes, jeg prøver at se, om du kan få sådan en jævn overflade, ikke? Ja. Sådan der. Og så skal jeg bare lige herover den her side her. Man kan se, at der er også noget fordampningsevne i det her. Der sker også lidt. Ja. Der sker også lidt. Jeg vil sige, prøv lige så, at I kan komme ud i alle de her kroge og kanter her, fordi altså, den vil altså give en lille bitte smule sådan nuanceforskel, hvis ikke vi får komme ind over alle steder ja. Her. Og nu gik strømmen til vores lampe. Men jeg håber, I kan se fidusen i det her. Sådan der. Når man så har puttet det på her på ledet, så tager man en klud. Hvor godt, du fandt noget strøm til os. Yes. Sådan der. Så det er jo sådan her, det ser ud, sådan lige efter det er blevet påført. Så tager man en klud og lige tørrer overskudsprodukt af. Og så får vi sådan en, altså vi får den matte finish tilbage, ikke? Men det har sådan lige et lille twist af sådan en lille, særlig en smule fylde derud. Hvad hvis man kommer til at ramme noget af stoffet der? Så tager vi det i aftørringen her. Ja, okay. Det kan vi ikke komme udenom. Så det, man kan sige med det her produkt, det er, at hvis man tager det ene sæde, så burde man også tage de andre for ligesom at få ensartethed i kabinen. Ja, selvfølgelig. Ja. Selvfølgelig. Så jeg tænker, det er de færreste. Lad os sige, førersiden er måske der, hvor at vi slider mest. Yes. Fordi der er jo altid nogen i det. Ja. Så det er jo nok der, hvor vi typisk rengør og plejer. Så det kan man jo selvfølgelig, det kan man selvfølgelig godt gøre, ikke? Men ellers så er det noget, man sådan skal, når man går i gang med det, så er det typisk nok det hele, man lige tager og plejer. Yes. Yep. Det var lidt leder. Det var leder. Skal vi få imprægneret sæderne også? Ja. Før. Der bruger jeg jo den grove side af den her applikator. Af scrubpadden? Ja. Yes. Og det kan jo selvfølgelig godt være en lille smule problematisk at spraye vores... hvad er smartfabrik? Den var her. Og spraye den ud, fordi så sprayer vi det på læder og alt sådan nogle ting. Men så havde vi den der mikrofibre. Yes. Så det jeg gør, det er, at jeg tager lige og veder den her godt. Yes. Nu får vi imprægneret mikrofiberstoffet her. Ja. Så næste gang, det skal bruges til noget, så kan stoffet ikke rigtig, eller kan produktet ikke rigtig hænge fast på det. Men det her er sådan et, det er ligesom skruen til din skrueboremaskine. Yes. Det er sådan et forbrugsgenstand. Ja. Så går du ind her, efter du har været den. Og så går du simpelthen ind her. Og så kan du se her, så applikerer jeg det på stoffet. Kan du se, hvordan det bliver sådan lige en tone mørkere, ikke? Jo. Fordi det bliver fugtigt. Yes. Så applikerer jeg imprægneringen sådan på den måde her i stedet for? Ja, så det er ligesom måde, man kan se, om man har nok produkt på også, tænker jeg. Det er, at det ligesom bliver sådan lidt ensartet mørkt. Ja. Altså, det er jo ikke sådan, at det skal blive decideret vådt, tænker jeg. Nej. Det er bare sådan, så vi lige kommer over her. Yes. Så tager du så typisk kun sidefladerne, eller vil du også tage ryggen eller sådan noget? Jamen, jeg tager også ryggen. Ja. På trods af, kan man sige, hvis man har spildt en sodavand, så vil det jo typisk være nede i skødet, at det ryger, ikke? Jo, men hvad, her om sommeren, ikke, der sidder man og så videre. Ja. Så sved på sådan noget her, ja. Det dræber alle bakterier. Ja.
Okay. Så igen det der med, at vi forebygger lidt for... Ja. Jamen altså... Ja, altså lugtende sved, der kommer til at sætte sig der ved efter en træning. Når I tager dynbetrækket af jeres dyner derhjemme, hvordan ser jeres dyne, hvide dyner så ud? Eller hovedpude, for den sags skyld? Sådan lidt ja, helt den er gullig. Selvfølgelig stadig helt hvid. Den er sådan lidt gullig også, ikke? Af jeres sved. Yes. Så ja, og der sker jo nøjagtigt det samme med sæderne herinde også, ikke? Så sørg for at få gjort noget. Fordi sådan en kabine her kan hurtigt blive sådan ret ulækkert sted. Så som I kan se, ingen ben i det. Og jeg kan jo ikke helt undgå ikke at putte noget imprægnering op på der, hvor jeg har lige taget med læder. Så der tager jeg lige en klud. Tak skal du have, Anders. Og så tør jeg lige efter her. Sådan tør jeg lige for... Det er væk. Sådan der. Og herover og herop. Sådan der. Yes. Så er der en imprægneret sæde. Ja. Alright. Glasrens. Glasrens. Perfect glass. Du har en. Og du har en. Jeg har en. Yes. Så kan vi gå i gang med sammen. Ja. Så er konkurrence, hvem der er hurtigst. Ja, det tror jeg ikke. Det tror jeg ikke. Det handler om, noget. Det skal være bedst. Glas, det skal aldrig nogensinde være en konkurrence, fordi så kan det kun blive, dårligt. Ja. Men jeg vil sige, det er en af de bedste glasrens, vi har i shoppen, vil jeg sige, den her. Ekstremt nem at arbejde med, ikke? Hurtig fordampningsevne. Ja, det er det. Det er super simpelt med den her glasrens her. Sørg for at have nogle gode glasklude til, og så når du bruger det, så spray på klud. Du kan jo lige tage udvendig side her og spray på klud, ikke? Sådan, så du ligesom sørger for, at den er vedet op. Og så lige tage langs kanten først her. Op. Og så lukker du lige boksen her. Sådan der. Og så siger jeg sagde jo godt nok to klude, ikke? Men prøv at se, hvor hurtigt det fordamper. Altså, det er jo fordampet så hurtigt, så der er næsten ikke noget at tørre af. Og det betyder jo også bare, at så er der heller ikke noget at gnide rundt, vel? Og igen, en god ting kan jo lige være, at man lige ruller ruden en lille smule ned, så vi også lige kan få taget toppen, som der gemmer sig op under. Men ja, super god glasrens. Igen, spray på klud. Spray aldrig nogensinde på glasset. Det kan kun give jer udfordringer med, at der kommer produkt alle mulige steder, end hvor I reelt set ønsker det. Så du ryger da ikke. Nej. Hvorfor er den så fedtet ind på indersiden? Det er et godt spørgsmål. Altså, det er det der med de der fingre der, Oliver. Jeg ved ikke rigtig lige, hvad fanden det er, du laver, jeg tror. Jeg tror, du skal have skrevet hjem i kontaktbogen. Så fik jeg klaret kabinen med en håndfuld produkter. Ja. Jeg vil sige, hvis man ikke har lyst til at gøre alle de her, hvad skal man sige, pleje det egentlig, og man egentlig bare gerne vil sørge for, at det er rent og pænt, jamen, så kan man jo langt hen ad vejen nøjes med vores... Ja, så nøjes med en enkelt produkt, ikke? Try Clean. Tri-clean der, ikke? Ja. Ja. En glasrens kommer nok heller ikke udenom. Jeg vil sige, hvis man skal have en, så synes jeg, det der det er rigtig godt. Det vil jeg også sige. Hvis vi skal tage to produkter ud, som der er gode at have, ikke? Også, ikke? Så er det i hvert fald de to. Ja. Og så de andre, det er jo bare nice to have. Altså, det er jo lækkert, at man kan gøre de der ting der, hvis man gerne vil passe ekstra godt på det. Yes. Blot for at tage eksemplet her. Lease-bilen, der er det måske et meget godt eksempel. Det der med, at man nøjes med måske et par simple produkter. Ja. Men lad os sige, det er en bil, som man skal have i 3 plus år, så vil jeg måske være lidt over det fra start af, ikke? Yes. Ikke så, fordi jo tidligere vi starter, jamen, jo længere tid holder det så også pænt. Ja. Så det er det, der er humlen i det. Tak fordi du kiggede med i den her video, og vi ses i næste video, hvor I skal se på, at vi skal vaske bilen her første gang. Så det bliver lidt spændende at se, hvordan den klarer det, efter den har fået en keramisk coating. Ja. Ja. Og vi kommer også lidt til at snakke om, hvad for nogle produkter så skal I så bruge. Altså, hvor meget kan I skære det ned til i forhold til jeres vaskerutine. Altså, hvor få produkter kan man nøjes med. Fordi det er jo også noget af det fede med at gøre det her, det er, at man kan simplificere sin rengøring utrolig meget. Yes.
Vi ses i den næste video. Hej. Hej.